til min restaurant, og vi må vel bare lige ses, når der kommer nogle kunder. Så, ja. Bye bye. Vi har de allerfineste nudler, der er ude at lave. Nudler med grøntsagssmag. Og det er instant nudler. Og det er fra Asia Green Garden. Det er dem alle kan lide så. Nu laver vi nudler. Det skal på nudlerne. Okay, værsgo. De er gode. Og så tænder vi, og så tager. De er gode grønkål. Venlig. Kom. Ja, den koger. Nice. Så må vi vel bare vente på, at vandet har koget, og færdig. 6. Okay, nu er det næsten det eneste, vi mangler, der er på det her i, og jeg fik lige at vide af en vis person, at det skulle have været i først. Men vi har sådan en chilipulver her, som ikke, jeg tror ikke rigtig, der er noget i, fordi det falder præcis ligesom papir. Prøv at se det. Det er fuldstændig åndssvagt. Og så har vi sådan noget, jeg har lige betonget, det er grøntsagssmag her, og sådan noget mærkeligt noget her. Så nu prøver vi det i. Det er vores opvask, tror jeg. Det er meget. Så lægger jeg hele i. Og det var lige vores kameramand, der skulle være dum. Nå, der er jo en tid i den her. Sådan. Og så mangler vi bare lige det her. Og så bliver vi nødt til lige at sige farvel. Oh my god, det var god til. Altså, det ser lækkert ud, var. Det ligner chili, det ligner kanel. Okay. Ses. Så kommer de mad. Kan jeg godt? Kan man? Okay, det var det for den her dags video, så ja, nu skal vi ud og fange nogle Pokémons, og der kommer nok sådan en lille dims i slutningen, så ja, ses!